Continental fra Holland. Og så skal vi lige have den regel med også, Kenneth. Jamen det er 30-meters reglen, at hvis man afbryder trækket, og det er målt under 30 meter, så kan man blive trukket tilbage til startstedet og få et... Han nu kører med i 24 eller 2500 kilo. Vi skal have gang i Claus Larsen og Truck Power. Og vi skal se, Mad Max er normalt rigtig godt kørende. Kan Mad Max få slæden op i fart ned fra starten af, så er der mulighed for endnu et fuld til Paul Lepio. Hvor stolt er I fik banke Sverige i går? Ja, det er godt nok. Daffy fra Norge med Frode Hermedal. For så skal der moment på bagaksen. Vi er klar til Patrick Hansen og Gators. Fra Holland med Hot Art. Se om hun kan få lidt flere omdrejninger i den store V12 Continental. Kom nu! Det lød sat med ligesom for sådan major, mand.
er. Jeg er bange for, at han har havareret turbo. Sådan lyder det, når en akse ligger i en turbo. Også til traktoren Green Monster. Omkring 3.000 heste. Jeg vil vurdere, at her i Green Spirit fra Holland, der har vi 5.000 heste. Lad os se, hvad det Nej, det er langt for sent. Ærgerlig. Har Samme vist... Det var cirka... I kan hjælpe ham ud over de 100 meter. Der er afgang til Black Power. Så den tager altså gasoline, når den skal have lukket op for de 54 liter. Indsugningen ude i karburatoren ude foran. Den er på størrelse med sådan 14 tommer gyldespjæt. Den tager gråsbur og små duer. Ingen problem, den æder det hele. Selvom vi synes, at mange af traktorerne får god lyst på forhånd, så knep det mig her for at få ordentlig overførsel. Men jeg vil vurdere, at traktoren her har omkring 4.000 hestekræfter. Og jeg har et på massen. 2 Hemi-motorer ude i snuden. Lad os se, hvad Triple X skal præstere. For han var sagt med ved at være tæt på gridlinjen. Men han ville nå det ternede flag, hvis det kunne lade sig gøre. Det kunne det så ikke. 2 Hemi'er, det er ikke nok her i en Eurocup-klasse på brændte pullinger. Tilskuere heroppe på de sidste meter kunne nok se, at der ligger metal ude på banen nu. Han glemte en motor, så vil der ofte være motorolie, der vælter ud. Men det var der ikke i det her tilfælde. Men jeg tror, det er oppe motorblokken, og hvis det er sådan en med noget tørsel. Og man gør... Ja, det er rigtigt. Man gør klog i at have handsker på, når man samler de her stumper op, for de er helt uden temperatur. Det er selvfølgelig, med mindre man hedder Claus Larsen og er sved, så har man ikke overhovedet på fingrene. Så tager man bare godt. Så var der hul igen. Og Top Power skal ud og gøre et forsøg her i Kulop. Og nu bliver forværelsen for bukkene. Top Power med et træk omkring de... Ja, hvad bliver det? Omkring de 80, måske 82 meter.
Så var lyden der igen. Beklager, vi har lige lidt udfordringer med strømmen til de her højtalere, som laver lidt forrygende fuld. Lad os se, hvad Duffy kan præstere her i pull-up. Manglede vi lige at få gashåndtaget trukket tilbage, og det gjorde vi så lige med en lille puff. Og på bane 2, der er det Red Devil fra Tyskland. Nej, det er sgu da... Det er Red Evolution, må det være. Vi skal se, hvad Helve Rocket Science fra Holland kan have i pull-up. Og det er faktisk først nu, de slår gang i motor nummer 2. Så skal vi lige have kæden strammet op. Og de 2 metoller skulle gerne lave dagens første. Så kan vi sige fuld i pull-off. Kom så, Patrick Hansen og Gators! I want all you cowboys and cowgirls. Au. Det er så også for helvede nok, mand. Og det lader til Patrick Hansen, han er allerede på vej ud. Chaufføren hedder Trøjn de Jong, og vi er klar til et hollandsk forsøg her i pull-up. Godt og vel 90, op til 93 meter. Tror til en forløbig 3. plads til Trøjn de Jong. Det er skruet op. Og så er der afgang til Pitt Larsen og Dingo. Vægtoverføring på traktoren. For ikke ro kommer til at hoppe, lander på forhjulene, mister grebet i baghjulene. Og så Henrik, giv den nu noget gas. Hold de 3 V8'er i gang. Så ser vi, hvad der sker. Så er den danske del. Og så som sagt, de har stadigvæk en traktor mere, som får lov at køre et prøvetræk. Den store Rolls-Royce Griffon får de lov at køre et træk uden for konkurrencen. Så var der ikke mere guf i den. Gik simpelthen ud.